Okay, vi har alle sammen set titlen på den her video, så lad os egentlig bare komme i gang med at sætte Godzilla ind i Horsens. Okay, så det første jeg gjorde var at skære forgrunden ud, altså det der skulle være foran Godzilla, så det kunne være, du ved, foran Godzilla. Så fandt jeg det her smukke billede af din mor, som jeg satte ind bag ved de bygninger, jeg havde cuttet ud. Jeg tænkte, det ville se fedt ud, hvis sådan de der pigge-tingester på Godzillas ryg lyste, så det gjorde jeg. Så lavede jeg skygger på Godzilla, så det lignede, at han eller den eller hun rent faktisk var der. Så fik jeg Godzilla til at spyde ild, fordi hvis det er cool. Ja. Så addede jeg som et slags final touch et camera raw filter. Og her er så det færdige resultat. Hvis jeg skal være ærlig, så er det ikke mit bedste arbejde, men det er faktisk okay billede. Hvis I vil se flere sådan nogle her billeder, så husk at følge min Instagram, og ellers så bare like og subscribe. Ses i næste video.